Hej, jeg vil lige forklare lidt om noget værktøj. Der findes jo hav af forskellige værktøjer. I dag vil jeg lige forklare lidt om tommestokker. Der er fordele og ulemper ved de to slags tomstokker. Trætomstokken, den er lidt stiv, og den knækker lidt nemmere end plastiktomstokken. Så det vil sige, at det er en ulempe ved trætomstokken. En anden ulempe det er, at hvis den får fugt, for eksempel hvis man glemmer den udenfor, den ligger i regnvejr, og man bruger den tit i veje, hvor der er væske i, så hæver træet, og så dur den heller ikke mere. Endnu en ulempe, hvis du spørger mig. En fordel det er, at for enden af det sidder der et lille metalstykke, som beskytter den, så den ikke bliver slidt her, så den ikke lige pludselig mister en millimeter. Så er der plastiktomstokken. Det er den tomstok, jeg bruger. Den er, som I kan se, sådan lidt mere fleksibel. Den knækker ikke så nemt. Det er en fordel. Så er der en ulempen ved den, der, at den har ikke en beskyttelse heroppe. Så hvis du tit bruger den op langs en væg, så sliber du lige stille på den, og så lige pludselig så mangler du en millimeter. Ulempe. Endnu en fordel, der er for mig, det er, at jeg er murer. Og på sådan en her, der er det, der hedder et skiftemål. Og der står der lidt pænere der. Skiftemål. Et skifte, det er en række mursten. Og det vil sige, når jeg folder den her ud, og jeg skal mure, så kan jeg mure efter den her. Fordi dem der, det passer med overkant mursten. Hvis murværket er lavet efter det rigtige murmål, som er 3 rækker mursten, altså 3 skifter på 20 cm. Og det hedder jo en tommestok, men man måler i centimeter. Så det er jo lidt mærkeligt. Det gør man på begge to, der er det centimeter. Men det var sådan i gamle dage, der målte man i tommer, hvor en tomme er cirka 2,5 cm. Og der var det, der var afmålt derpå. Så derfor blev den kaldt en tommestok. Så kom vi lidt længere frem i tiden, så var der centimeter på den ene side, og tommer på den anden side. Så var det stadigvæk en grund til at kalde det en tommestok. I dag der burde man kalde det en centimeterstok, fordi der er centimeter på begge sider. Så man burde kalde det en centimeterstok. Der er kun centimeter på den. Når man folder en tomstok ud, hvis den ikke er knækket eller noget, så skulle den gerne være 2 meter lang. Så ved vi lidt om tomstokker. Så er det bare sæt i gang.